efter en lang og anderledes periode forbereder både Danmark og verdenssamfundet sig på en trinvis genåbning, og dermed også en tilbagevenden til mere normale tilstande. Vi har i samarbejde med vores partner Entech installeret people counting og flow control her i Arkaden i Odense. Jamen velkommen til Arkaden i Odense Centrum, Odenses internationale madmekka. Her i huset der samarbejder vi med Entech. Senest har vi fået sådan en people's counter, som udover at give os noget statistik og noget adfærd omkring gæsterne i huset, aller vigtigst spares for nogle ressourcer, hvor vi ikke skal stå og tælle gæsterne ved døren, men hvor vi kan give dem noget god information, og vi er rigtig godt tilfredse med det samarbejde, vi har med Entech. De er gode til at løfte knoglen, ringe til os, sige, nu kommer der noget nyt på markedet, skulle vi ikke prøve det her af, kunne det ikke skabe værdi for jer? Og det fungerer rigtig godt. Hos Entech har vi været Arkadens faste samarbejdspartner, siden det gik fra at være diskotek til det foodmarked, som det er i dag. Og vi har stået for at vedligeholde og servicere alle deres tekniske installationer. En tæt dialog mellem os og kunden gør tit, at vi kan se et behov, før det går hen og bliver et reelt problem. Derfor foreslår vi people counting som en løsning for netop dem. Løsningen med people counting for Dahua har en træfsikkerhed på over 99%, og allerede nu har vi gjort systemet klar til nye funktioner. Supporten for Dahua har været altafgørende for, at vi er kommet i mål her i Arkaden. Vi har allerede nu installeret løsningen både restauranter, detailhandel og turisme i Danmark. Hos Dahua tager vi ansvar.